Smid folkeskolereformen og værtskabet for arkitekturens dag i en gryde, så kommer der konkret indhold til det nye fag design og håndværk. For eleverne i 7. klasse på Lillebæltsskolen har siden skoleårets start arbejdet på en meget konkret opgave, nemlig at tegne en ny multihal til skolen. Igangsat og overvåget af 3 arkitekter og med lærer Lotte Gravgaard Jensen som den faste støtte, har eleverne brugt ca. 15 undervisningstimer på at tegne udgaver af en ny multihal. Vi tog med, da præmierne skulle overrækkes. Ja, men velkommen til denne her arrangement i forbindelse med arkitekturens dag. Det er jo en ren fornøjelse at se det engagement, der er lagt fra dagen, her i forbindelse med, at I har været i gang. Jeg kan forstå, at I har været 15 hold med 2-3 stykker på hvert hold, og I har virkelig brændt igennem, kan jeg se, med det, I er kommet frem til. Og det, der var opgaven, det var så en hal eller en multihal, kan jeg se, at der er kørt med i en hel del af de her sådan, forskellige tegninger og værk, I har lavet. Jeg synes også, det er et godt resultat, det her i forhold til den nye skolereform. I har jo haft en professionel arkitekt på, Egon, som står lidt dernede i baggrunden. Jeg vil ikke sige, Egon, du er gammel, men du er en lidt ældre, erfaren arkitekt, lokal arkitekt, som har sat sit præg på Milfart og omegn. Og det er i sig selv borger også for en vis kvalitet. Jeg kan også forstå, at jeres lærer har gået til opgaven med en fantastisk ildhu. Og det er i hvert fald noget, at der er godt for sådan en proces. Så velkommen til det her arrangement. Vi starter med, at I går ned og tager et lille glas som til sådan rigtige receptioner, og så kan vi vende tilbage med selve præmieoverrækkelsen. Ja. Så er vi jo kommet til det store, store øjeblik, hvor vi skal have udpeget en vinder. Det har været meget, meget vanskeligt for dommerkomiteen, som har bestået af Henrik og Pia og Egon, og kommet frem til en vinder. Men Christian. Men de har fundet frem til et kanongodt vinderprojekt, som vi kan se herovre. Det er lige derovre. Og derfor vil jeg gerne se en Maria. Ja, tillykke Maria. Tak. Og så får du sådan et fint diplom. Ja. Og du får også et gavekort til et biograf. Værsgo. Og, ja, det var ikke lige den. Kan du lige holde kræft? Og så har vi den næste. Det er nok ikke overraskende. Det er Maja. Tillykke, Maja. Og så er der et fint diplom. Og så har vi Anna. Det er jo lige dig. Tillykke med det, Anna. Og værsgo. Og der er også værsgo. Så ved jeg ikke, om jeg som repræsentant fra dommerkomiteen og som den, som har stillet jer opgaven sammen med Pia, så vil jeg godt sige jer alle sammen rigtig mange tak for jeres store arbejde. Vi er dybt imponeret over, hvor meget I har kunnet nå på 15 timer. Og så se det hænge op her, det er utrolig flot. Godt gået. Vi vil også sige utrolig mange tak til Egon, som står helt dernede. Som Niels også fik nævnt, så... Jamen, vi har ikke kunne gøre det uden dig, og du har gjort en kæmpe stor indsats og som frivillig. Det er ret imponerende. Det er et kæmpe forsørg for os som kommune at have sådan en som dig. Og mindst lige så meget tak til Lotte, som jo har været lærerkraften bag projektet, og som sagde ja til at gå med til det her, på trods af skolereform og store udfordringer i det i sig selv. Og alligevel har lagt store kræfter i det også, så det vil vi også sige rigtig mange tak for. Først og fremmest så har vi besluttet
fordi I alle sammen har leveret så stor en indsats, at I alle sammen skal præmieres også. Og derfor så vil vi godt se Lotte herop, tror jeg, til at modtage et gavekort. Jeg ved ikke, om du vil holde. Ja. Til begge 7. klasser kan komme på en tur. Det er der ikke penge til, som regel ikke penge til i de her tider. Men det kan I, nu kan I komme med, hvorhen det skal være. Bussen er betalt, og I kan køre lige, hvorhen I har lyst til. Det lyder rigtig dejligt. Ja. Den er bare at snakke sig i sådan her. Okay. Derfra. Okay. Altså, jeg vil også gerne have lov at sige tak til jer alle sammen, for jeg synes, I har gjort det godt, og jeg synes, I kom rigtig ind i kampen her til sidst. Og jeg synes, det var dejligt, at der sad nogen og sled igennem i går og kom op og hjalp med at få det sidste sat op, for ellers havde vi simpelthen ikke nået det inden i dag. Og I nåede også lige at få fornemmelsen af, at der er deadline på sådan noget, og man skal være færdig, og det skal op og hænge. Og der var ting, der var blevet væk i går, og alligevel så klør man bare på, og så laver man sig en ny model, hvis der er nogen andre, der har fingre i det og pillet det i stykker og sådan noget. Og jeg synes, I har kæmpet en brav kamp. Jeg ved, det har været svært. Det har været svært for jer at overskue sådan lige i starten, hvordan laver man noget tredimensionelt ind i hovedet og får det tegnet ned på papir. Og jeg synes, I har gjort det over al forventning. Jeg er stolt af jer. Så tak skal I have. Anna, du er blevet vinder af det projekt, der har tegnet den nye multihal her på Lillebæskolen. Ja, velkommen. Hvordan har det været? Det har været, altså det er jeg rigtig glad for, og det har været rigtig spændende at skulle lave den nye multihal i skolen. Har du lagt nogle specielle ønsker ind i sådan en hal? Ja, altså, der skulle være 3 badmintonbaner, og så sådan 2 omklædningsrum, og selvfølgelig toiletter og sådan noget. Og så havde vi valgt, at vi ville også gerne have en skolecafé, fordi at der er mange af de andre skoler i Middelfart Kommune, der har skolebod eller kantine, og det har vores skole ikke. Og så vil vi også gerne have det med. Og så skulle der være et musikrum. Og det var sådan set det, der sådan skulle være. Men sådan en hal kan jo også bruges både til håndbold og fodbold. Ja, det kan. Så det er sådan, at der både er badminton, mulighed for badmintonbaner og mulighed for at sætte en scene op. Og så også for mulighed for fodbold og håndbold og alle mulige andre sports. Hvor mange har I været om at tegne dem? Vi har været 3 personer. 3 personer? Ja. Og det har I jo klart på rekordtid. Har ikke været, hvor mange dage havde I? 15 dage? Nej, vi havde 15 timer. 15 timer. Det er noget helt andet. Så, ja. Tillykke med det. Mange tak. Egon, hvad synes du om det, der er blevet lavet omkring den nye musikhal her på Lillebæskolen? Jeg synes, det har været en rigtig spændende opgave. Jeg synes, det har været sjovt at være sammen med eleverne og arbejde med den opgave, de har fået her. Og jeg synes, de har gjort det fantastisk god indsats og kommet med mange spændende løsninger. Det har de gjort alle sammen, og vi har faktisk haft svært ved at lave den endelige udvælgelse. Der har været sådan en top 3, altså, hvor vi siger, der var lidt svært, men til sidst så må vi sige, altså, at dem, der havde vundet, de havde simpelthen lavet det bedste projekt. Det var det bedst gennemarbejdede projekt, og det var spændende både i sin placering og også i den måde, det var sammensat på. Jamen, det må jo have sagt dig et eller andet som arkitekt igennem så mange år, at der lige pludselig er nogle unge mennesker, der kommer op og virkelig kan slå en streg, som der siger dig noget. Jamen, det er fuldstændig rigtigt, og det, jeg synes, det er godt, det er den der organiske form, som der er bygget ind i det. Altså, at man ligesom kan få en funktion ud af en form, som udadtil kunne være med til at markere skolen, når man ser den ud fra Bornholmsvej. Der har I valgt at placere den ud imod, at den så kommer til at ligge som et flagskib for skolen, faktisk. Så det er et godt greb, I har lavet der, synes jeg. Rigtig godt. Ja, det er det. Projekt. Ja, det er det.
Så jeg synes, det kan sagtens bruges til at arbejde lidt videre med. Vi snakker lidt om man måske skulle grave den en lille smule ned, fordi man skal noget op for at komme ind på den, altså, men at man måske kunne placere den lidt anderledes i terrænet, men det er en detalje i forhold til det hele. Ja. Selve projektet, det kan du sige, det er rigtigt. Ja, det synes jeg. Det har nogle virkelig gode idéer i sig, som man sagtens kunne bruge. Så hvis skolen nu havde lyst til at arbejde videre med ideen, hvad jeg tror godt, de kunne have brug for, så var der nogle gode muligheder. Helt bestemt. Det er okay. God inspiration. Men det må vi jo så håbe, vi kan bruge det. Ja. Som arkitekter. Ja, men det tror jeg nok. Ja, altså det er jo i første omgang måske at komme lidt videre til nogle politikere og embedsmænd og sige, hvad kunne man lave herude på det her område her. Så det synes jeg, det er fint. Ja. Jamen, du kan jo bruge de mennesker, ja, der er været. Absolut, ja. Og hele processen har været spændende. Også omkring den nye skolereform, hvor man får lov til at lave arbejde med andre ting end bare lige ligninger. Og, altså lave en praktisk opgave, det ved ikke, hvordan I selv har synes, at det har været. Ja. Man kommer lidt tættere på, hvad det kan bruges til, det I lærer. At det kan omsættes til noget praktisk. Ja. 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 De har jo et langt liv foran sig, ja, det har de. Så de kan prøve sig. De skal øve sig i mange år for at blive lige så gode som vi andre. Det skal de nok blive. Tillykke med det. Ja, tillykke med det, ja. Flot.